så er det vel sparetider. Ja, vi bare håber, vi ikke bliver udsat for en Lise. Man kan vel altid være forberedt. Hvordan er man forberedt på sådan noget? Vi kan vel sælge vores rationeringsmærke. Ja, men det er kun i nødstilfælde, fordi det er ulovligt. Man kan vel hvad man vil nogle dage. Ja, eller sådan næsten i hvert fald. Gud, hvor er Thea? Jeg har heller ikke set hende hele dagen. Hvad med dig, Otto? Nej, jeg troede, hun var sammen med jer. Nej. Skulle du ikke ud og lege? Nå jo, jeg tror, jeg smutter nu. Så kan mig og far snakke. Jeps. Hun er vel ikke taget det der svingepjat med at forbyde hende. Gud. Nej, det ligner ikke vores lille pige. Gud, Thea. Hvor var du i går aftes? Jeg var derhen hjemme. Er du sikker på det? Ja, du så ikke på svinghjern eller noget? Nej. Du var ved at blive bekymret, far. Jeg var hjemme. Så vi skal jo være to Jeg skal også på arbejde, så... Vi ses, Otto. Ja. Mor, Ja? må jeg egentlig godt tage på Klub Svinepjat? Nej, det må du ikke. Det er altså alt for farligt. Vi bliver nødt til at skære ned i vores medarbejdere på grund af sparetider, så du er fyret, desværre. Jeg er altså blevet fyret på grund af de der sparetider. Det mener du ikke? Jo, men jeg kan jo ikke gøre Ikke nu, noget. hvor det er aller værst for os. Det kan jeg jo ikke gøre noget ved. Jamen, det var dig, der sagde, at vi ikke skulle forberedes på noget. Det er jo din skyld. Jeg sagde i nødstilfælde. Hvorfor i alverden har du ikke kæmpet for det Det her, job? det er et nødstilfælde. Vi kan gøre noget nu. Jamen, for dig... Jeg har jo kæmpet alt det, jeg kunne, ikke? Men jeg bestemmer ikke, hvem der skal fyres. Hvad er det? Hvad sker der? What? Jeg skal hjem. Det gør mig ondt. Hvad er det, Otto? Det er et brev, Om hvad? at Thea, hun er... Ja, vi fik et brev i går aftes om, at din søster ikke er nået ned i beskyttelsesrummene, da luftalarmerne gik i gang. Så vi er en mindre i familien nu. Derfor bliver vi også nødt til at lave nogle ting om herhjemme. Vi har ikke råd til de samme ting, efter Otto mistede sit job. Og derfor bliver vi nødt til at sælge vores rationeringsmærke. Jeg Det vil, vi selvfølgelig er ked af. ja, jeg vil så kigge efter nyt arbejde. Det godt kan blive lidt en udfordring. Især nu. Hvor endelig spare. Ja. Ja, det skal være frihedskæmpe, så sig farvel. Jeg skal godt prøve at